Hej og velkommen til min YouTube kanal. I dag skal vi spille Call of Duty Modern Warfare 3. Og i dag har vi Viber Gaming med. Sig hej. Ja. Hej. Og ja, vi skal prøve at se om vi kan lave godt gameplay i dag. Altså et godt fedt for dig eller for mig? For begge. Okay. Det kan vi godt. Yes. Yes. Fuck, starter den bane ikke snart? Sådan der. Jeg tager nummer 2. Ej, jeg skulle se Leaf. Hvad skal jeg lige for det? Så tror jeg, vi prøver at starte lidt thermal scope her. Okay, jeg tager en Så hvad er det? Ja, Sådan der. Nu lyder den perfekt. godt. Ja. Wow, er du helt derovre? Okay, jeg skal have et våben. Skal have et våben. Skal have et Nej, våben. der. Det er ikke fordi en shotgun er et våben eller noget. Nej. Jeg sagde bare, at jeg skulle have et bedre våben. Nå, jeg så sagde jeg, okay, jeg skal have et våben. Ej, hvad fuck? Jeg troede, Ja. du så mig. Pis. Nej, men jeg har thermal på mit sigtekort. Så jeg kan se dig. Ja, ja. Det sparer ud så Det er meget, ret at du stod gik. bare og kiggede ind i de der kasser der. Jamen det gjorde jeg også. Jeg kunne se op over dem. Så det var ret GG. Jeg skal også have en AK. Nu har jeg det der våben, som du havde før du dræbte mig. Men nu har jeg så ikke. Ja, det kan jeg se. Okay, jeg rammer lort så. Det ved jeg ikke rigtigt, om man kunne se, men alle mine skud, de fløj ligesom mere eller mindre bare ud til siden. Jeg tror faktisk godt, man kunne se. Man kunne i hvert fald høre det hos dig. Det kunne jeg høre på killcam. Nå, man kan også godt se det. Der er sådan lidt smadret glas og sådan lidt. Flash. Ej, så flasher jeg mig selv. Ah, Så vil du gå rundt om mig. GG. yes. Jeg står på en skraldespand, så fuck dig. Og hvad, mand? Hey, Han er skraldkongen. ja, men skraldkongen for the win. Alle bed til skraldkongen. Ja, men. Lol. Fuck, jeg er ikke så god til at se folk i det her spil. Jeg er lige stået. Jeg er lige stået op. Jeg har været op siden klokken 5:30. Lol. Kun fordi jeg skal arbejde. Mm. Det er GG. Det er GG. Fuck, jeg så det ikke engang. Jeg kunne bare høre, Jamen, jeg det kan- kom derovre fra. Jeg kan heller ikke se en skid, man. Det er kun fordi jeg har mit thermal.
tager jeg fandme en sniper. Ja, gør det. Jeg er klar til at se mig dø rigtig meget nu. Ja. Men altså, det er hele tiden været jo. Sådan der. Seriøst, et kill mere, og jeg havde haft min care package. Ja. Nej. Jeg Hva? har en bazooka, den vil jeg bruge mod dig. Awesome, jeg har stadig min kill streaks. GG. Ja, ja. Jeg skal bare lige finde dig. Jeg ved bare, når du finder mig, så dræber du mig. Satans. Nå, okay, jeg fik en SAM turret. Hvad fanden jeg bruge den til? Det er også lige meget. Rund bare. Det kunne jeg høre. Du trykker på noget. Ja, jeg samler den op. Prøv at kigge bagud. Nej. Au. Det var det, jeg mente. Ej, og så sidder jeg og tænker på, at jeg sad med en sniper, ikke? Det er bare typisk mig. Hvorfor nakker du ikke min turret? Ah, fuck. Mm. Sådan. Så er du derovre? Fuck, den er svær at se med den her. Hvad for en? Den der G18 pistol der. Åh. Den sprayer bare opad, mand. Ej, seriøst. Det var ret GG det der. Nej. Godt. Hvorfor er du? Du synes sgu da ikke flygte. Ja. Jeg tror faktisk, jeg sætter mig over på en skraldespand igen. Det gik rigtig godt, der sad derovre. Okay. Skraldekongen er tilbage. Ja. Hvor faldt? Hvor Nå, fuck det var stod der. Jeg var gået ned fra den. Jeg kunne bare slet ikke vente efter du gik ned fra den. Nej. Fuck, man. Det der med, når man har advanced UAV, det er bare luksus. Hvor er det luksus. Ej, jeg vil prøve en knife der. Jeg skal altså lige have noget mere morgen nu. Jeg har egentlig overvejet at købe Black Ops 2. Hvad synes du om det? Det er meget sjovt. Det er sjovt, hvis man så spiller med gigs. I den livestream har jeg set. Ja, det var fucking GG. Ja. Seriøst? Skraldespanden. Så nu man skal sige, dig er din skraldespand. Jeg siger det bare, ikke? Ja. Men den er umulig at ramme med på lang afstand, den der. Ja. Mm. Okay, det skal jeg fandme lige prøve.
fik dig der med. Du skal jo ikke sigte imens, vel? Nå. Jo. Skal jeg have killcammet? Jeg skal have kill camet, mand. Jeg vil have det. Og hvis jeg ikke dræber dig inden der, så skynder jeg bare mig at gemme mig. Det er dig, der har det lige nu. Ja, det jeg mener. Det er bare der, man godt kunne bruge en UAV. Ja. Ej, hvor er du kedelig, mand. Så jeg kan ikke finde dig. Jeg kan sgu ikke finde dig, mand. Jeg løber op ad trappen nu. Hold nu op. Og så finder jeg dig med for dig, ikke? Det... Oh my god. Jeg fik... Lol. Der var ses ikke i engang næste et. bane. Hvad siger du? Der var ikke engang et kill cam. Var det ikke? Jo. Nej. Ses i næste bane.